100 kampe for FC København. Jeg har fundet statistik siden Nipserstat frem her med en oversigt over alle de kampe, du har spillet indtil nu. Du har prøvet lidt af hvert i din tid her. Hvis du skal finde nogle nedslagspunkter i alle de her mange kampe og kunne kigge over oversigten her. Hvad vil du så fremhæve, og hvad kan du huske for nogen, der stikker ud? Jamen, der er jo mange at vælge imellem, men selvfølgelig den første, den kigger man selvfølgelig på. Debuten, den husker man selvfølgelig klart og tydeligt. Det var kæmpestort. Det er noget af en drøm, der går i opfyldelse her, så det var rigtig stort så på det her stadion med mange mennesker. Det var kæmpestort. Første mål mod OB nu. Jeg kan ikke engang lige se datoen, men det er jo ikke så lang tid efter, der scorede jeg første mål. Det betyder også meget og var en stor ting dengang. Og ja, kan jo ramme en masse op. Derby, det første mål, jeg laver mod Brøndby på Brøndby Stadion i overtiden med en speciel jubelscene også. Den husker jeg jo selvfølgelig også stadig, men det er nok derbykampene og selvfølgelig derbysejrene, der står klart i erindringen. Og den seneste, vi havde i parken, var utrolig fed. 4-2 sejr. Scorer selv to mål og elektrisk stemning inde i parken, det var også mega fedt. Så ja, når jeg kigger lidt, så er der også selvfølgelig nogle europæiske kampe mod Røde Stjerne. Vi kan tage udebanen først. Det var, jeg tror selvfølgelig, parken, der har selv været en masse gange, men at komme til et andet land og mærke den stemning, der også var, hvor det trods alt var fans, der er ikke hæppet på os, men det modsatte, der piftede af os. Det var en fed stemning at spille under, og selvfølgelig også mit straffesparkscoring, der gjorde det til en kamp. Jeg husker rigtig meget, og vel også er blevet kendt lidt for den Panenka-scoring der. Det var en vild ting, og jeg var jo kun 20 år dengang. Og sparke straffespark og spille Champions League-kvalifikation, det var stort. Så snakker vi ikke så meget om, hvordan det endte på hjemmebane, men igen, det er også en af de ting, man lærer af, som jeg har lært af at være med til at gøre mig stærkere den modgang, der var. Det var selvfølgelig ikke sjovt dengang at brænde det afgørende straffespark, men det er de ting, der sker, det kræver også noget ansvar at tage straffet. Så ja, det var nogle fede kampe, der var mod dem også, det må jeg sige. Andersen, og der kommer Felt! Guldkampen mod Brøndby, hvor vi bliver mestre, hvor vi spiller en fantastisk sæson, og også et par kampe inden, eller det kampen ind mod Midtjylland, hvor vi vinder 3-0 og virkelig viser, hvor skabet skal stå. Og legenden Døj, han laver et par kasser, og jeg ligger op til ham, og han står og kigger ud mod sektionen, og det hele, det husker jeg også tydeligt. Og selvfølgelig, der vi så vinder Superligaen i et fyldt parken med en masse tilskuere, og vinder 3-2 hjemme mod Brøndby, vores rival, og det blev heller ikke meget bedre end det. Og så selvfølgelig få guldmedaljerne på, hængt om halsen for første gang for en FCK-knæk som mig, så var det også en stor ting at kunne kalde sig dansk mester med FC København. Og min far har jo prøvet det nogle gange, men at selv få en medalje og ikke kunne kigge på hans, det var rigtig stort. Og ja, forhåbentlig bliver det til flere for mit vedkommende. Istanbul-kampen, det var også i og med, at jeg havde jo været korsbåndsskadet og ikke været med i de europæiske kampe, gået glip af alle gruppekampene og den første, eller begge kampe mod Celtic og første udekamp mod Istanbul, så var der jo corona, der, ja, jeg vil ikke sige heldigvis, men det skubbede jo hele eller alle kampene en lille smule, så jeg var med i returkampen hjemmebane, hvor der desværre ikke var nogen tilskuere, men vi vinder 3-0 over de tyrkiske mestre og scorer selv to kasser og laver en assist. Det var også en fed kamp og fedt at være tilbage i de europæiske kampe og United-kampen, der også fulgte derefter at spille mod en af verdens bedste hold og mod nogle store spillere. Det var også en kæmpe fed oplevelse at være i en kvartfinale og skrive historie med København. Det var fedt. Og ja, noget jeg ser tilbage på igen med kæmpe stolthed. En masse gode oplevelser og mange gode minder.